mærker dig. Okay, nu er jeg vildt crazy, fordi jeg skal spille Wii med en fucking motionscykel. Sådan kan jeg bare. Let's fucking dance. Jeg er selvfølgelig pingas. Woo! I just met you. Hey, this is crazy. Hit my head up. Got me, maybe. Perfect! There! Perfect! Motherfucker! Yeah, I'm crazy! For helvede! Ingen batteri! Oh my god! Hvor meget har jeg fået? Jeg er stadig level 0! Fuck that calorie! Okay, en sang mere. Jeg ved godt, hvordan jeg holder en fucking Wiimote. Hej damer. Jeg må genere for jeres skyld. Kald mig fucking kreativ. Fist pump! Hvorfor bruger jeg begge hænder, når jeg kun behøver den ene? What the hell? All the moves that you got. I got the moves that you got. The moves. Kom og se på mig! Fuck dig, my room 5! Eller ja... Pinkas! Jeg tror, vi allerede har lavet en musikvideo. Det skal bare hedde sådan Michael musikvideo. Bare med Just Dance og... Måske ikke så happy. Men det går. Så er vi parate! Godt, du er tålmodig. Kom så! Fuck dig! Det føles som om, at jo hurtigere jeg cykler, jo hurtigere jeg kører ham bare. Nej! Åh, nu kæft! Hold nu kæft! Fuck dig, Peach! Sådan er det her! Kan du lære det? Kom, jeg kan det ikke! Nej, lad nu være! Kom! Yeah, se hvor stor jeg er blevet. Nu er jeg på førstepladsen. Nej, det er bare lort. Jeg cykler bare hen imod dig og skyder! Yeah! Hold din kæft! Se hvor hurtigt jeg kommer cyklende hen imod dig! Oh yeah! Fuck nu, ram nu! Yeah! What? I don't... Svøm! Svøm, Mario! Svøm! Hvad fanden skal jeg? Hvad fanden? I'm trying! How the hell? That's it. Close.